Præsentation af workshop. Kreative produktioner med iPad. Som skrevet i introduktionen vil jeg nu præsentere, hvad man kan blive udsat for på denne workshop. Velkommen til. Vi skal blandt andet se på, hvordan selv helt små børn simpelt kan lave sjove tegneserier og e-bøger, både med lyd og billede og tekst. Hej, det er så rent faktisk mig det her. Jeg vil lige vise jer den her app, som er en simpel lille dukkespils-app, hvor man kan lave sin egen små dukkefilm. Og det kan man gøre ved at sætte sig selv ind og sætte sin egen baggrund ind. Jeg kan skifte baggrunden, så vi nu svømmer rundt sammen med hajer, og der er en masse figurer, man kan sætte ind. Og meget, meget simpelt kan man lave sin egen lille film. Så det er meget væk. Og så kan alle børn være med til at hurtigt at lave fine små produktioner og tegnefilm. Der vil også blive mulighed for at lege lidt med stop motion. Her er et fint eksempel fra nogle pædagogstuderende. Workshoppen er bygget op sådan, så vi starter med at se lidt forskellige produktioner, snakker lidt pædagogik omkring dem, og så får I masser af tid til selv at lave forskellige kreative produktioner. Stop motion, e-bøger, puppet paddles, tegnefilm osv. Glæder mig til at se jer.